som det er til. Sådan, rigtig, rigtig, godt. Så har vi prøvet hele vejen rundt, men du vil med at være lidt nede i galopper. Han bliver lidt snudetung her. Ja. Men der tror jeg, der må du bare sætte pris på, at du er højere galopper. Ja, det må være det vigtigt til de første omgang. Sådan. Sådan. Ja. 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 Rigtig. Så stop ham. Stop ham. Han må ikke bare... Det er okay, at han falder ud af galop, men så må han ikke gøre sig sådan stærk og løbe væk, som jeg sagde før, vel? Nej. Men det er ellers rigtig fint med det højere galop. Prøv at gøre det igen. Der er ikke langt rundt på sådan en stor Der er ikke stress med det. Det er rigtigt nok. Konceptet er rigtigt nok. Du skal ikke på mig. Ja, rigtigt. Ja, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Du tegner det rigtigt nok, men lytter bare ikke. Det er til højre galop, det der. Okay, hvor var det igen? Nej. Og stop. Og stop. Så kan det stærkt. Sådan. Og kommer igen. Ja. Ja. Ja, rigtig. Arm igen. Prøv du. Så lige have lidt der styr på højre der. Okay. Så er I færdige for i dag? Men er lidt Michelin også? Ja, og så skal man faktisk fint. Jeg kunne mærke, at jeg satte op i dag den der til her. Sådan er det bare med her. Ja. Tak for i dag, Thomas. Så tak, Tænder. Vi ses den 15. Hej hej. Ja, hej. Og held og lykke weekend, ikke? Jo tak. Ja. Hej hej. Stop ham til højre. Stop ham. Høj kraften til højre. Sådan. Sådan. Og rundt med den. Ja, ja. Og så rykker du frem i skridt. Og så bøj til højre igen, fordi du fik ikke noget ud af at bøje ham til højre, fordi du bare stoppede, og du blev lige igen. Okay. Ikke op? Der. Sådan der. Hold ved højre, hold ved højre, hold ved højre. Prøv at blive med at lave anstrængning. Ja, blive med at lave anstrængning. Ja. Ja, sådan. Så ud af vendingen. Men hold øjningen. Ud af vendingen. Kom igennem i højre. Sådan. Bare skru på. Ja, du gør den fandme også stærk. Ja. Større vending. Sådan. Sådan. Lidt større vending. Kom fremad. Fremad. Ja. Sådan. Rigtig. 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 Der. Så er den til højre. Ja, der gav den her højre. Ja. Ja, okay. Det var bare rigtig godt, Marianne. Rigtig, rigtig godt. Det kan hun også selv. Den højre skulder på plads, så kan blive for lige i kroppen. Og bliver han for lige, så trækker han nakken op, og så får du det igen. Ja. Der. Rigtig. Rigtig. Godt. Får du hele vejen rundt. Hold højre galop. Ja. Ja. Hele vejen rundt. Træk ben. Ja. Ja, det er da super, det der. Ja, det er i orden. Der løber den ikke. Der må du godt gå videre.